Så nu er klokken simpelthen blevet 8:15 her hos mig. Så jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen til det her online foredrag for Odense Bys Museer. Og det er i første omgang mig. Jeg hedder Kirstine Haase, og jeg er inspektør ved Odense Bys Museer og uddannet arkæolog. Og jeg har speciale i middelalderarkæologi og særligt byarkæologien. Og det har jeg sådan set beskæftiget mig med de sidste mange år, men i 8 år, hvor jeg har været ansat ved museet. Jeg har blandt andet været med til de store udgravninger, vi har lavet i Odense Bys centrum. Og jeg er faktisk ikke alene, fordi med mig der har jeg også min kollega Maria Lauritsen, og det kan være, Maria, du lige vil præsentere dig selv. Ja, jeg vil også bare lige sige hej hej, og så vil jeg ellers vende hurtigt tilbage til Kirstine. Og Maria, hun er med, fordi hun holder styr på spørgsmålene undervejs. Og det med spørgsmålene, I har nemlig mulighed for at stille spørgsmål. Og for at lige forklare, hvordan man gør det, så vil I op i hjørnet på jeres skærm, der vil I kunne se sådan to små talebobler her, gjort lidt større. Og hvis I klikker på dem, så kan I åbne sådan en chat. Og derinde, der kan I skrive et spørgsmål. Og i første omgang, der bliver spørgsmålet sendt videre til Maria. Og hvis det er noget, hun bare kan svare på direkte, så gør hun det. Og ellers så lægger hun det ud, så alle kan se spørgsmålet. Og så tager vi dem fælles. Og det prøver vi dels at gøre undervejs, men også at samle op bagefter, hvis der ligesom er kommet noget. Det leder mig videre til, hvad er det, der skal ske nu her? Jamen, jeg har tænkt mig at tale de næste 45 minutter, og alt afhængig af, om der kommer mange spørgsmål, så kan det godt være, at vi går lidt over tiden. Skulle der ske noget med lyd og billeder undervejs? Altså, hvis der sker noget med lyden hos jer, så er det muligvis hos jer, problemet ligger. Men så har I muligheden for at bruge det her link, I har brugt til at komme ind på foredraget. Det kan I bruge til at se en optagelse af foredraget. Hvis teknikken og internettet svigter her hos mig, så er der simpelthen ikke noget at gøre. Så må vi enten optage foredraget og lægge det ud, eller vi må prøve igen en anden dag. Men vi krydser fingre for, at der ikke sker noget undervejs. Og jeg kan jo se, at der er mange, der har klikket ind på linket her, jeg kan jo ikke se jer, men jeg antager, at I er en broget skare derude. Der er måske nogen, der kender Odense, der er nogen, der ikke kender Odense, der er nogen, der ved lidt om arkæologien og har måske har hørt foredrag før eller været med på byvandringer. Så mit bedste gæt er, at I er en broget skare derude. Så for nogen vil noget være nyt, og for andre vil det være bekendt. Og jeg maler lidt med en bred pensel i dag. Men jeg håber, I har sat jer godt til rette derude, fordi at nu går vi simpelthen i gang. Vi kigger på Odenses tidlige historie, set med arkeologens øjne, måske i særdeleshed set med mine øjne. Og hvad er det, vi skal tale om? Altså, når jeg siger det ældste Odense, så mener jeg perioden fra 800-900-tallet, og så stopper vi en gang i 1100-tallet. Og jeg har udvalgt nogle steder og nogle udgravninger, som vi skal se nærmere på. Og det første, man kan spørge sig selv, det er, hvor gammel er Odense egentlig? Og hvis man skal tro det ældste dokument, der eksisterer, som nævner Odense, så er Odense fra år 988. Og det siger man, fordi på grund af den såkaldte dåbsattest her, som er et brev skrevet af administrationen omkring kejser Otto den tredje. Det I kan se her, det er en afskrift, fordi originalen den brændte i 1842. Og i den, der er der nævnt de privilegier, de bliver stadfæstet, privilegierne, der er givet til bisperne i Danmark, og det er blandt andet bisperne ved Slesvig, Ribe og så Odense kirker. Så her er Odense altså nævnt i en skriftlig kilde første gang. Men så kan man jo spørge sig selv, om det her det er begyndelsen, og kan man tage det her for gode varer, at der er en kirke og en by måske også. Men hvis vi vil vide mere om det, så bliver vi nødt til at vende os imod arkæologi.
Og jeg vil lige give jer en lille smule baggrundsinfo på det her med arkæologien. Og det I kan se her til højre med alle de røde pletter her, det er et moderne kort, der viser, hvor vi har lavet udgravninger i Odense. Den gule linje her rundt, det er byens afgrænsning ved reformationen. Så det er sådan cirka det middelalderlige Odense. Og de røde felter er som sagt steder, hvor vi har lavet udgravninger, eller hvor vi ved, at der ikke er mere at komme efter. Og det er derfor, der er et spørgsmålstegn her i midten, fordi det er det sted, der hedder Fisketorvet i dag. Og der er en stor parkeringskælder under. Og da man anlagde den i 50'erne, der blev der ikke foretaget nogen som helst form for arkæologi. Og hvis I kigger på grafen herover til venstre, så viser den, hvor stort areal, der har været udgravet i de forskellige årtier. Og I vil kunne se, at det ligesom er tiltagende. Og især her i løbet af de sidste 10 år, der er der udgravet rigtig meget. Og det er der jo fordi, at Odense er i gang med en større forvandling. Men der, hvor det for alvor tager fat, det er altså her i midten af 1900-tallet efter 2. verdenskrig. For der sker det, at mange af de tyske middelalderbyer er blevet bombet, så man går i gang med at rydde op og bygge nyt. Og i den forbindelse, der støder man jo på levnene fra tidligere tider. Men der sker også det i 1955, at der er en stor brand på det, der hedder Bryggen i Bergen i Norge. Her er to billeder, der dels viser Bryggen i 1866 og så et billede fra 1955. Og grunden til, at jeg tager det med, der opstår altså den her brand. Og området, det kalder man Tyske Bryggen, og det var ret upopulært her, lige efter 2. verdenskrig. Men da man rydder op efter branden, så opdager man altså, at historien går meget længere tilbage end perioden, som den er opkaldt efter, nemlig perioden med Hansaen, den sammenslutning af købmænd i middelalderen, som mest var tyske købmænd. Og historien på Bryggen går altså længere tilbage i tiden, fordi man finder de her massive kulturlag med en masse velbevaret træ i. Og der bliver man simpelthen nødt til at opfinde en måde at håndtere det på rent arkeologisk. Så man kan sige, at det her det ligesom er byarkeologiens vugge, det her metoderne bliver skabt, eller i hvert fald starter deres udvikling. Og det er også her, at man for alvor bliver opmærksom på, at byarkeologien kan noget særligt. Hvis vi så vender snuden hjemad igen, hjem til Odense og Albani Torv, I kan lige fornemme her i baggrunden den nye Albani Kirke, der er bygget her. Sker der jo også ting og sager i midten af 1900-tallet. Man går blandt andet i gang med at bygge de her parkeringskældre. Og her ved Albani Torv skulle der også være en parkeringskælder. Det her billede repræsenterer faktisk meget godt de udfordringer, man havde på det tidspunkt, fordi at arkeologien ligesom ikke var så veletableret, byarkeologien ikke var så veletableret. Dem I ser stå på kanten her, det er museets direktør Svend Larsen og inspektør Erling Albrechtsen, som er ude at besigtige arbejdet med parkeringskælderen, fordi det var, hvad det kunne blive til på det tidspunkt. Der er en fantastisk tegning i Claus de Lorrains illustreret Danmarks historie for folket. Og den baserer sig på den fortælling, der er om, at da den her moderne gravemaskine kom for at skulle grave ud til parkeringskælderen, så væltede det op med skeletter. Og vi plejer at sige, at man erkendte kirkegårdens udstrækning ved, hvornår gravemaskinen holdt op med at hive knogler op af jorden. Og det er måske også det, man kan se på den her fine illustration. Og så kan man jo spørge, om museumsfolken ligesom bare stiltiende fandt sig i det. Men det gjorde de ikke. Jeg har her et brev, Svend Larsen har skrevet, der i 50'erne, hvor han dels er meget frustreret over, at man rask væk jævner den gamle
bymidte med jorden, men også det her med, at de ikke får chancen for at lave arkæologiske undersøgelser, før man kommer med gravemaskinerne. Det viser sig, at museet blev advaret 8 dage, før man gik i gang med det her store anlægsarbejde. Og det var jo slet ikke tid nok til at lave en grundig undersøgelse af stedet. Heldigvis så har tingene ændret sig. Lovgivningen ændrede sig, især i 70'erne. Der fik vi for alvor mulighed for at lave arkeologiske undersøgelser, og det er ligesom blevet bedre og bedre vilkår med tiden. Og det her billede, det er fra Wilhelm Werners Plads, fra de udgravninger, vi begyndte i 2013. Og det viser, det er et meget godt billede på en moderne udgravningssituation, hvor man altså graver sig ned igennem kulturlagene. Man starter med det yngste, som ligger øverst, og så følger, kan man sige sådan lidt groft sagt, lidt for simpelt sagt, så bevæger man sig ned igennem historien og rammer det ældste allernederst. Det man ikke kan se på det her billede, det er jo, at vi også bruger digitale opmålingsmetoder og den slags. Men altså, alt i alt, så er vilkårene blevet bedre. Det ændrer sig ikke ved, at når vi graver ind i byen, så er det jo sjældent, vi får samme mulighed, som vi havde her på Wilhelm Werners Plads, hvor vi faktisk havde et meget stort område at undersøge. Det kan I se på billedet her, et lille udsnit af. Og det billede her også viser, det er, at vi faktisk var helt nede ved undergrunden. Det er den orange jord eller rødbrune jord, I kan se i billedet. Der var vi helt nede og grave i det allerældste. De allerældste spor på stedet. Og det, der har fået 2 røde cirkler, det er et par stolpehuller. Dem er der flere af på billedet her. Der har man altså fat i det allerældste. Og det er også sjældent, at vi kommer helt derned, fordi det billede måske ikke viser så tydeligt. Det er, at der er 2 til 3 meter dernede. Og det er sjældent, at der sker anlægsarbejder i byen, der går så dybt. Men det her, det var så lidt om baggrunden, og man kan sige, alle de forbehold og begrænsninger, der er i forhold til arkæologi og byarkæologi. Og vi skal vende tilbage til Wilhelm Werners Plads senere, men først så skal vi lige zoome ud en gang igen og begynde et lidt andet sted. Og før vi gør det, så vil jeg spørge dig, Maria, om der skulle være nogle spørgsmål til det, jeg lige har fortalt. Nej, indtil videre, så er det kun et par flinke kommentarer, vi har fået, men folk er stadigvæk velkomne til at stille spørgsmål. Ja, endelig. Det er rigtig hyggeligt. Ja, bestemt. Når vi får lidt en fornemmelse af, at I er derude. Men ja, som sagt, så zoomer vi lige en anelse ud igen og sætter scenen. Og det, I kan se på kortet her, det er et moderne kort, de grå. I baggrunden her, og ovenpå det, der er der lagt nogle farvede områder ind. Og de viser ligesom en lidt forsimplet udgave af byens sådan fysiske udvikling. Den røde linje, det viser det ældste, altså det vi formoder er byens ældste udstrækning, fra 700-tallet til omkring 1100-tallet. Og så sker der en lille forskydning mod øst, hvor middelalderbyen så er, og ved reformationens slutning, der har vi altså det grønne areal. Som man måske også kan fornemme her på kortet, så har byen jo sin en fysisk begrænsning i de topografiske forhold. Altså vi har Odense Å, der løber her, og som laver en naturlig afgrænsning mod syd. Og der er nogle ret stejle skrænter, det ved dem, der bor i Odense også, at der er meget stejle skrænter ned til åen. Mod nord, der løb der indtil gang i 1800-tallet, hvor den blev rørlagt, der løb der en bæk, som vi formoder er den nordligste afgrænsning af byen. I den allerældste periode her, der har vi ikke fundet resterne af andre sådan fysiske afgrænsninger, f.eks. en grav eller en vold eller noget lignende. Så den her udbredelse af byen, den er altså baseret på vores arkæologiske fund. Og så er de andre faser også baseret på
yngre kort og på skriftlige kilder osv. Og ja, nu nævnte jeg, at det var baseret på arkæologien. Og de sorte pletter, I kan se her på det her kort, det er ja. Vi har et spørgsmål. Ja. Jamen. Jeg tænker, det er meget passende lige at få det nu. Der er en her, der spørger, hvornår sluttede reformationen? Ja, altså reformationen starter jo i 1536, ikke? Eller det er der, vi sætter middelalderens slutning til. Så der starter og slutter reformationen. Ja. Og har du tid til et spørgsmål mere? Ja. Der går lidt tilbage. Der er her Henrik og Cecilie, der spørger, hvordan kan det være, at der er så mange begrænsninger for at kunne udføre arkeologisk arbejde i byerne? Jamen altså, det er jo simpelthen en konsekvens af, at byerne ligger, hvor de har ligget i 1000 år. Så vi bygger huse oven på de steder, hvor der lå huse for 1000 år siden, og vi anlægger veje de samme steder, så der er jo hele tiden noget, der spærrer. Men man kan sige sådan rent lovgivningsmæssigt, har det jo ændret sig sådan, at det i dag er en mulighed at lave arkeologi, hvor det for 70 år siden stort set ikke var muligt. Det håber jeg er svar nok. Ellers må I spørge igen. Men hvis vi samler op igen her, hvad hedder det, de sorte pletter, altså de arkeologiske observationer, der er gjort, som knytter sig til perioden ca. 700 til 1100. Det er altså dem her på kortet. Og det man også sådan kan sige overordnet, det er, at der er lidt en bevægelse fra vest mod øst i forhold til, hvornår vi kan datere. Altså de ældste spor ligger herovre, mens det bliver lidt yngre, når vi bevæger os mod øst. Men allerførst, så er der noget, vi må slå ned på, som helt oplagt. Og det er den her lille struktur nede syd for åen, som man kan se her på Braun og Hugenbergs prospekt fra 1593. Jeg kan lige knytte en kommentar til kortet her. Altså det er en gengivelse af byen, men man regner ikke med, at det er en til en. Så nogle træk vil være værre, som de var i 1593, mens andre formentlig ikke har været sådan. Men i hvert fald så er tilstedeværelsen af Nonnebakken, den er god nok. Nonnebakken er jo en ringborg fra vikingetiden. Og den har ligget her syd for byen. Og så er det, der i dag det hedder Hunderupvej. Det er vel det nærmeste, vi kommer det i hvert fald. Den løber her hen til overgangen over Odense Å. Og så op af Munkemøllestrædet. Det er ligesom her, passagen har været, og det er også det, der hænger godt sammen med, at de ældste spor, vi har ved bebyggelse, det ligger altså i den her ende af byen. Men som sagt, så er Nonnebakken altså resterne af en ringborg fra vikingetiden. Og den lægger sig jo ind i rækken af ringborger, vi har i Danmark. 5 stykke i alt. Aggersborg og Fyrkat og Nonnebakken her i Odense. Og Trelleborg på Sjælland og Borgring også på Sjælland ved Køge. Og det ene billede, I kan se her, det er af Trelleborg, som jo stadigvæk ligger synligt i landskabet og åbent. Der er ikke nogen by, der er vokset hen over den. Og tegningen af Fyrkat, I kan se ned i hjørnet, det er jo så en rekonstruktion af, hvordan det kan se ud med karébebyggelsen herinde i den centrale del af ringborgen. Hvis vi kigger på, hvordan jeg sagt, at det er Harald Blåtand, der er bygmesteren bag, så vi er altså i slutningen af 900-tallet. Ellers så sagde jeg det ikke. Hvis vi kigger der, hvor Nonnebakken ligger i Odense i dag, så skal vi kigge på Otfellopalæet, der ligger her. Man kan godt fornemme, at terrænet det stiger, men det er virkelig vanskeligt at erkende det her som resterne af en ringborg fra vikingetiden. Det var lidt nemmere for ca. 100 år siden, fordi byen er jo først vokset frem på sydsiden af åen i starten af 1900-tallet. Indtil da, der var det stadigvæk marker og åbent der. Og det man kan se på det her lille postkort fra starten af 1900-tallet, det er, at der faktisk var noget tilbage af selve volden, af selve borgbanken. Men der skete altså det, at man brugte den lidt som råmateriale eller grusgrav og brugte meget af den her jord til at fylde op andre steder i byen, hvor der var behov for det.
blandt andet et af åløbene. Så i dag er der altså ikke meget at se sådan fysisk i landskabet, men der har været mere at se. Der er også siden 1700-tallet har man faktisk fundet genstanden i området, der er formentlig i forbindelse med, at man har brugt jorden til andre ting. Og det er de her fine, cirkulære fibler eller spænder med filigran. De er sølv, og der er også en armring her. Meget, meget fine skattefund, og de kan dateres til 900-tallet. For 6 år siden der fik vi mulighed for at lave flere undersøgelser nede ved Nonnebakken. Og til vores, dels til vores overraskelse, men også meget stor glæde, så viser det sig faktisk, at der er noget mere bevaret af ringborgen, end vi havde frygtet. Det, I kan se på billedet her, det er selve opbygningen af volden, af den ringvold, der er omkring bebyggelsen her, eller karébebyggelsen. Og den er bestået af tørv, og derfor veksler den imellem lyse og mørke striber. Det har noget at gøre med, hvor meget græs, hvor meget organisk materiale, der er i det. Det, man også kan se her, det er, at området er blevet forberedt, der er blevet udjævnet i terrænet, så man fik en fin stor flade og anlægge det her store anlæg på. Det vi også kunne se, det var, at der på indersiden af volden har været anlagt en ringgade, kunne man kalde det, en træbolagt gade, som har været hævet over terrænet. Og på den måde, så tigger den her ringborg rigtig mange af de bokse, der gør den til en ringborg. Med hensyn til dateringen, jamen, så kunne vi bekræfte dateringen til slutningen af 900-tallet med et lille skattefund, vi gjorde i et stolpehul, nemlig den her mønt, som dateres til en halvdel af 900-tallet. Vi tog også en række KSR-14 dateringer, og de er knap så entydige, men man kan sige om dem, at de i hvert fald ikke modsiger den her datering. Og så kan man jo spørge, hvorfor der ligger en ringborg her. Og der må vi sige, at det jo nok er et udtryk for, at stedet her har en central placering, dels i landskabet, men måske også i de magtstrukturer, der er på det her tidspunkt. Med placeringen af en ringborg her, så kan kongen ligesom manifestere sin magt over landskabet og illustrere sin kontrol med landskabet på den her måde. Og det relaterer sig til, at Odense ligger på et sted, der er et trafikalt knudepunkt i landskabet. Og det kan man egentlig illustrere på det her kort. Det er så godt nok fra 1700-tallet videnskabens og selskabskort, men det viser, hvordan landevejene, som altså har rødder meget langt tilbage i tiden, hvordan de mødes her i Odense. Og udover det, så er der jo også selve stednavnet. Skal vi se. Nu foregriber jeg lidt, men det går nok. Selve stednavnet Odense, som kan tolkes som Odins Vig, altså at der har ligget et helligt sted lige her. Så de mange sådan faktorer har nok gjort, at det var interessant for Harald Blåtand at lægge sin ringborg netop her. Maria, har vi fået nogle spørgsmål til noget af det, jeg har sagt nu her? Ja, det har vi sådan set. Vi har faktisk fået et her, der hedder fra Anne, som spørger med, hvordan var vandstanden i åen her ved bebyggelsens start? Ja, jeg kan ikke huske det præcise svar på det, om det er cirka det samme. Men i hvert fald så ved jeg, at min kollega Mogens Bo Henriksen, han har lavet nogle studier af, om besejlingsforholdene har været anderledes i forhold til åen. Og det han konkluderer, det er, at det ikke er muligt for skibe, vikingtidens lavbundede skibe, at gå op i åen, uanset. Så det er det bedste svar, jeg lige kan give på det. Ja. Er der andre forældre så? Nej, jeg tror, at de andre spørgsmål har jeg enten selv kunne besvare, eller så har du besvaret, så lad os bare gå videre. Lad os file videre, ja, fordi
Hvad er der så før Ringbogen? Og grunden til, at jeg overhovedet stiller det spørgsmål, det er fordi, at vi også i udgravningen der i 2015 rent faktisk fandt den her lille valkyriefibel. Et meget fint lille stykke. Den skal faktisk dateres til 800-tallet. Så den viser jo, at der er noget aktivitet, før Ringbogen kommer på stedet. Og hvordan den skal forstås, eller hvordan vi skal tolke den, det er temmelig vanskeligt, fordi vi har ligesom ikke så meget andet at gå efter. Det kan jo knytte sig til Odins Vig, altså det hellige sted. Men den viser i hvert fald, at der er også noget før slutningen af 900-tallet. Kirstine. Ja. Nu kommer der måske alligevel lige et spørgsmål her, som kunne være relevant lige at tage nu her. Ja. Det er René, der spørger, eller fortæller, at Odense-navnen er der også noget, der sprogligt har tolket som byen på øen. Er det noget, vi har noget om? Den kender jeg slet ikke, den teori. Nej, den kender jeg ikke, men det ville da være interessant at dykke ned i. Jeg ved, at der i vores udstillingskatalog til den udstilling, vi lavede i 2017, der hedder Knuds Odense Vikingernes By, at der er der et kapitel om stednavnet. Så det kunne være, at det var værd at gå ind og genlæse den og se, hvad der er. Men jeg bliver svarskyldig lige på den. Yep. Ja, men vi springer simpelthen til nordsiden af åen, fordi nu har vi sådan et nogenlunde indblik i, hvad der foregår på sydsiden af åen her i slutningen af 900-tallet. Men hvad sker der på nordsiden af åen, og hvor langt kan vi komme tilbage i tiden? Og den første udgravning, jeg vil kigge på, det er den her lille udgravning i Vestergade, ud for nummer 74. Jeg har sat sådan et Google Maps Street View billede ind, fordi sådan ser det jo ud i dag. Men vi fik altså lejlighed til at lave en lille undersøgelse, og det I kan se heroppe i højre hjørne, det er simpelthen planen over udgravningen, og den var cirka 90 kvadratmeter stor, så altså 9 gange 10 meter, et meget lille felt. Men også et heldigt felt, fordi det vi blandt andet kunne se, det var den blå klat her, at det er resterne af et grubehus. Og et grubehus, det er en lille værkstedshytte, som den I kan se på tegningen her. Og i relation til det grubehus, der blev der fundet en del genstande fra 8 og 900 årene. Blandt andet den her fine kam og den lille patrice her, som altså er en støbeform lidt forkert, men den er til at lave skivefibler på. Og udover det, så blev der også fundet rester af bronzestøbning, altså et andet håndværk, og og tekstilarbejde, blandt andet tenvægte. Så man har altså arbejdet med de her forskellige håndværk i den her lille værkstedshytte, eller i det her grubehus. Og det har vi også fundet her på hjørnet af Klaregade og Mageløs. Så Mageløs er jo et senere gadegennembrud, men altså her ved Klaregade er der også fundet et grubehus. Og I kan jo se her på billedet, hvad der sådan cirka er tilbage af sådan et grubehus. Det er ikke meget, der er at gå efter. Og den type, hvad skal man sige, bevaringsgrad af grubehus, den er vi ret bekendt med på Fyn. Vi har blandt andet lige her inden jul, der havde vi en udgravning ude ved Viby, ved Middelfart, hvor vi udgravede rundt regnet 15 af de her grubehuse, og I kan se på billedet her, hvor utrolig lidt der er bevaret. Det man kan se, det er opfylden. Altså et grubehus er, det skulle jeg selvfølgelig have sagt fra starten, men et grubehus er gravet lidt ned i jorden. Og så har man bygget nærmest et tag direkte oven på jorden, og der har også været lidt vægge. Og så har man stået og arbejdet inde i huset der. Og det der bordvæggen, taget, det er to stolper, og dem vil man som regel se sporene af. Og det er det, I kan se på det billede her hvor jeg peger med pilen. Der er altså et stolpehul fra sådan en tagbærende stolpe. Men og i det her grubehus, der
fandt vi altså resten af sådan en, eller fandt vi en vævevægt, altså fra sådan en opstadsvæv, som det I så på, på tegningen for lidt siden. Så det, der har man helt sikkert også arbejdet med tekstiler. Vi er jo en landsby, og det vi udgravede, det var formentlig den tidlige version af Viby, altså vikingetidens, måske endnu tidligere. Og de her gruppehuse ved Viby, de har formentlig forsynet gården med tekstiler. Men udover rent arkeologisk at kunne være mange forskellige ting, så kan gruppehuse også være brugt i mange forskellige sammenhænge. Altså både til sådan en husholdningsproduktion, men det kan også være deciderede produktionspladser. Og dem har vi et par stykker af på Fyn, blandt andet Strandby og Julby. Men en helt exceptionel plads, den ligger i Vestjylland ved Henne Kirkeby. Og det I kan se her, det er jo noget helt andet. Det er et meget stort gruppehus, og I kan se, hvordan der er utallige aflejringer. Og det her gruppehus, det har skiftet funktion et par gange, altså forskellige typer håndværk, man har udført i det. Det I kan se fra neden her, det er sådan en magnetometer, måling over området. Og det, de kan se derude ved Henne Kirkeby, det er, at der er op mod 400 gruppehuse. Det er altså produktion af tekstil og forskellige metaller i kæmpestor skala. Og det er egentlig bare for at sige, at det er utroligt svært at sådan konkret definere, hvad er det så, vi ser i Odense, fordi vi har de her to gruppehuse, jeg lige viste, og så har vi nogen, hvor vi formoder, at der også er tale om gruppehuse. Så det er rigtig svært at sige, at det i for stor skala er det her en produktion, og er det en produktion til en stormandsgård, er det produktion i forbindelse med handel, markedsplads, eller er det simpelthen en produktion, der skal betjene de her centralt placerede og magtfulde mennesker, der er på Ringborgen, når vi når op i 900-tallet. Og det er et af de spørgsmål, som vi sådan må lade stå lidt åbent, og så prøve at se, om vi kan komme nærmere efterhånden, så vi måske får flere chancer for at undersøge flere steder i byen. Og nu vil jeg gå videre, men før det, så vil jeg høre Maria ad, om der er kommet nogle spørgsmål. Ja, det er der. Vi har lige fået et fra Sten, som skriver, jeg er interesseret i de ældste spor fra 700- og 800-tallet nord for åen. Er der tale om en gård, en landsby eller en ren værkstedsplads? Eller er der også spor af handel, eller har det foregået ude på de store pladser øst for Odense i 800-tallet? Ja, og jeg ved ikke, om jeg egentlig fik svaret på det, at det er faktisk svært at svare endegyldigt på. Altså, der er jo spor af den her produktion, men hvad er dens mål egentlig har været, det er svært at komme med en endelig konklusion på. Så jeg tænker, nu bevæger vi os lige videre til nogle andre resultater fra udgravningerne, men som måske kan være med til at sætte tingene lidt i perspektiv. Så hvis vi kigger på, hvad der ellers lå ud over gruppehusene, så var der jo også traditionelle langhuse, altså beboelseshuse. Og dem skal vi kigge lidt nærmere på nu. Og det kort her, det viser altså de steder, hvor der er fundet spor af langhuse, altså på beboelseshuse. Udfordringen er jo stadigvæk, at det er små huller, så derfor har vi stadigvæk svært ved at sige noget om karakteren af bebyggelsen. Men der er ingen tvivl om, at den i hvert fald er der. Og umiddelbart så ser det ud til, at den ud fra udgravningerne i hvert fald er spredt og åben. Men lige for at dykke ned i nogle konkrete eksempler, så er der gjort fund af de her langhuse ved Møntergården. Det kan I se ved de her røde pletter, det er stolpehuller, og det er altså de tagbærende stolper, der har stået i de her huse. Så der er også en permanent bebyggelse før årtusind i Odense, det er der slet ingen tvivl om. Og så vender vi tilbage til Wilhelm Berners Plads. Og den
for jer, der ikke er kendt i Odense, så er den jo altså her ved cirklen. I dag er den jo sådan set forsvundet under de nye byggerier. Men det var her, vi gravede fra 2013 og faktisk helt ind til 2018. Og det var jo et meget stort område og en helt unik chance for at få de her sammenhængende større flader. Og det her, den her linje her, den viser cirka det areal, som udgravningerne endte med at strække sig over i mange etaper og over mange år. Men altså, bebyggelsen her under Wilhelm Werners Plads og hernede mod syd, vi kigger mod syd, der har vi altså Albani Kirketomt under belægningen. Og herover har vi den moderne, skal vi kalde den det, Sankt Albani Kirke. Så de to, dem må man endelig ikke forveksle. Og herude har vi jo så Thomas Petris Gade, som er anlagt i 1970. Og vi var meget spændte på, om der overhovedet ville være noget tilbage herude i vejen, men det viste sig faktisk, at der var rigtig meget bevaret af kirkegården. Og den skal jeg ikke tale så meget om nu, men så ved I det. Men det, vi skal fokusere på, det er altså det, der foregår her indenfor på Wilhelm Werners Plads. Det, I kan se her, det er simpelthen de allerældste spor. Og det er jo i virkeligheden ikke ret meget. Og det er simpelthen på grund af det, jeg fortalte først, at på det her sted indtil 1970, der lå der faktisk huse. Der lå Brockmanns Hotel lå ud til Albanitorv, og Brockmanns Hotel havde dybe kældre, så det havde spist rigtig meget af arkeologien. Så derfor er det jo ikke alt, der er bevaret. Men det vi kan se, det er altså heroppe mod nord, der har vi resterne af det, vi tolker som et hegn. Og vi har dateret nogle af stolpehullerne, og de dateringer de ligger sig i 800- og 900-tallet. Den blå stjerne her, det er et formodet gruppehus, fordi da man lavede gadeomlægningen i 70'erne, der lavede man nogle få undersøgelser, og der markerede man det her sted som et muligt gruppehus. Og hernede, der har vi så faktisk et reelt hus, som også ved AS14-dateringen er dateret til 8 eller 900-tallet. Og det genstandsmateriale, vi har fra pladsen her, der er ikke noget af det, der rækker bag om 900-tallet. Og så kommer så den store opgave for mig, og det er at finde ud af, hvad det her så er for en bebyggelse. Og det er jo rigtig svært, fordi der er en masse, der mangler. Men der mangler blandt andet også afgrænsninger. Altså vi ved ikke præcis, hvor stor den her gårdstoft har været. Men hvis den er gået helt til åen, så har den været ca. 6.000 kvadratmeter stor. Og det svarer faktisk til, hvad en gårdstoft på landet er på det her tidspunkt. Men der er også den have ved det, at der er faktisk ikke så mange, vi har totalt udgravet. Så sammenligningsgrundlaget er lidt spinkelt. Og hvis vi ganger det her op i forhold til byens størrelse, så har der været sådan cirka 16 gårde i byen. Så måske i omegnen af 200 indbyggere eller sådan noget. Men det er jo, som jeg også kan høre, så meget af det her, det er jo faktisk gisninger ud fra et forholdsvis spinkelt grundlag. Og her på det her tidspunkt, der har vi ikke nogen spor efter sådan håndværk og handel, altså de klassiske markører. Så det her sted vil jeg beskrive som en form for en gårdstofte, der meget let kan forveksles med det, man ser i landsbyerne på samme tid. Så er der jo det, det særlige, det er jo, at Albani Kirke kommer til at ligge her. Så nu har jeg jo sat den ind her på tegningen lige syd for. Den ligger jo lige syd for det beboelseshus, vi har. Men reelt set, så ved vi ikke, om Albani Kirke eksisterer i 900-tallet. Vi ved ikke, om den kirke, der omtales som bispekirke i Kaiser Ottos brev, om det er lige med Albani Kirke. Men hvis man skulle lege lidt med tanken om, at den eksisterer i 900-tallet, så vil man også kunne observere, at den har samme orientering som langhuset her. Og de ser ud til også at forholde sig til hegnet herude. Og hvis man tillader yderligere sådan
hypotese omkring det her. Så kunne man vende sig mod Lund, hvor der også er fremsat en hypotese om, at de ældste trækirker forholder sig til hovedgården og udgør sådan et hovedgårdskompleks. Og det er jo en interessant tanke om den allerældste version af Albani Kirke måske er sådan en privat kirke eller en stormandskirke, der er anlagt på tomten her. Men det skal siges, det ved vi reelt ikke. Og apropos Lund, hvis man sammenligner de to byer i 1000-tallet, så består Lund, det her der forskere, der siger, at Lund består af mellem 65 og 80 gårde. De her gårde, de har så halv størrelse af den, jeg lige har præsenteret. Så hvis man skulle sammenligne de to byers størrelse, så er Lund 2,5 gange så stor som Odense på det her tidspunkt. Men før vi bevæger os ind i 1000-tallets Odense, så skal jeg bare lige høre, om der er nogle spørgsmål. Og Maria, er du der? Jeg er her, ja. Jeg var læser. Fuldt optaget af at skrive. Ja, jamen, det er godt. Men vi har et spørgsmål her. Hvad blev der af den stenkiste, man fandt op mod domkirken? Ja, altså stenkisten, den kommer vi også til lige om lidt, men for lige at foregribe, så kan jeg sige, at fordi det er en jordfast konstruktion, så ligger den faktisk i jorden stadigvæk. Vi har fået lov til at tage skelettet op, fordi at der er stor risiko for, at det vil forsvinde. Men stenkisten er der stadig. Simpelthen. Men når vi kigger ind i... er det okay at gå videre, Maria? Ja, jeg tror, jeg kan klare resten af spørgsmålene, ellers så kan det være, at det vil være tid til, at vi skal samle op til allersidst. Ja, fordi at jeg kan også se, at tiden løber, og jeg har egentlig meget, jeg gerne vil sige nu, men nu må vi se, hvor meget vi når, ellers så er folk jo undskyld og må forlade foredraget, hvis det er. Men jeg prøver at sætte farten lidt op. Ja, fordi når vi bevæger os ind i 1000-tallet, så flyder kilderne jo rigere, og vi har blandt andet den første møntslagning under Magnus den Gode i midten af 1000-tallet. Og det, I kan se på billedet her, det er Knud den Helliges mønt, som også er slået i Odense. Og Adam af Bremen, han nævner Odense som en magna civitas, det vil sige en stor by på det her tidspunkt. Men jeg lovede jo, at vi lige ville vende tilbage til Albani Kirke. Fordi vi fik jo lejlighed til også at undersøge den nærmere. For der har været tvivl om, at Albani Kirke bare er en sognekirke, eller om det kunne være den her bispekirke, der blev nævnt. Og vi var så heldige, at vi støtte på en begravelse, da der skulle skiftes fjernvarme. Og der er ikke så meget tvivl om, at det her det er en bispebegravelse for ham, der var begravet her i den her sarkofag. Han var begravet med det her lille nadversæt, og kisten lå herinde i kirken. Så der er alle tegn på, at der er tale om en bisp. Og vi forsøgte med en C14-datering, men det er lidt tricky, når man skal datere menneskeknogler, men han placerer sig i 1000-tallet. Så vi kan altså desværre stadigvæk ikke rigtig komme bag om det der 1000-tal og sætte lighedstegn mellem 988 og Albani Kirke. Men der er meget, der taler for det. Ja, og vi iler lige op på, bebyggelsen igen, op ved overgader vores udgravning. Fordi når vi kommer ind i 1000-tallet, så sker der også store forandringer heroppe. Dels så er bebyggelsen nu formentlig blevet indskrænket af kirkegården til Albani Kirke. Og det betyder, at det ressourceområde, man før havde, hvor man måske kunne have haft nogle dyr gående, det er blevet væsentligt indskrænket. Og så kan vi også se mange flere huse, det er de her grå firkanter. Og det vi også kan se, det er, at der er stor mobilitet, altså man kan flytte sit hus rundt på grunden, uden at lægge det oven i et andet. Og de grønne klatter, I kan se her, det er sådan nogle affaldsgruber. Så det ser ud som om, at når et hus er blevet for faldefærdigt, så flytter man og bygger et nyt hus, en stald, hvad det nu måtte være, et andet sted på grunden, og så kan den gamle grund bare bruges til affald og hvad det nu måtte være. Men det helt særlige ved det, der skal have 1000-tallet, det er, at vi op mod nord får en brolagt gade. Og når jeg siger brolagt, så mener jeg sådan en grusbelægning. Og den har vi heroppe under det nuværende overgade. For i 70'erne, der fandt man den også her i det, der hed Skummerstræde oprindeligt. Og så har vi også registrering af den omme på Flakhaven, altså omme ved
foran rådhuset på den anden side. Og hvor man kan sige, at bebyggelsen inde på grunden måske ikke adskiller sig så meget fra landbebyggelsen på det her tidspunkt, så adskiller den her brolagte vej sig markant fra, hvad man finder ude på landet. Og I skal lige se et billede her. Den er faktisk utrolig bred. Det er ikke engang den fulde udstrækning, den fortsætter længere mod nord. Men det har formentlig været tale om en torvegade, og det kender vi også fra blandt andet Lund. Vi kan ikke se, at man har stået her med boder på den her gade, men det kan man. Noget, der har kunne flyttes. Så det kunne man sagtens forestille sig. Ja, og den her gadebelægning har vi altså fundet mange steder i byen, her sat ind på Ragnar Hugenbergs kort. Og det interessante er, at niveauerne faktisk stiger sådan, at det højeste punkt det er omme ved Sankt Knuds Kirke. Sankt Knuds Kirke, ja, den bliver jo påbegyndt i slutningen af 1000-tallet. Og vi har anlæggelsen af gaden, og det er en markant forandring i bybilledet. Og det viser jo, altså opførelsen af kirken viser, at kongen han virkelig satte sig på Odense nu på det her tidspunkt. Og noget, der også har været med til at accelerere den her forandring i forhold til byen, det er jo også drabet på Knud den Hellige, som blev slået ihjel i 1086. Og efterfølgende bliver han jo helgenkåret omkring år 1100 eller i år 1100. Vi antager, at der også er en vis valfart til hans knogler, altså pilgrimme, der er kommet til byen. Så byen er altså blevet det her kirkelige centrum, det er der slet ingen tvivl om. Næste spring. Og så har vi altså bevæget os ind i 1100-tallets Odense med helgenkåringen af Knud. Og oven på den her fine brolagte vej, som vi havde før, der kan vi nu se, at der bliver anlagt boder. Og det er altså boder, som er håndværksboder og salgsboder. Og man har formentlig også kunne overnatte eller bo i dem. Og her kan I se på kortet, at vi har fundet op til 13 boder i sådan en række her ude på Overgade. Vi kan også se, hvad der er for nogle aktiviteter, der har været i dem, fordi vi finder spor efter kammageren. Her kan I se en hel kam, der er blevet fundet, og den ser sådan her ud efter konservering. Og vi har altså også fundet affaldet fra selve kamproduktionen. Det er det, I kan se her, sådan nogle spån af tak, som der er blevet høvlet af, og så dele af tak og ribben, som er blevet savet af, da man har lavet kammene. Vi har lavet nogle analyser på de her kamme, og de viser, at i modsætning til vikingetidens kamme, så er de her middelalderlige kamme, de består af lige dele, tak og knogle. Og det fortæller os også noget interessant om den udvikling, der er sket her i 1100-tallet, nemlig at byen udgør sit eget system af en forsyningskæde, altså hvor man udnytter, at slagterne er lige i nærheden, så det er jo nemmere at tage knogler fra slagtning og bruge det i kammene, frem for at man skal ud og skaffe takmateriale, som jo kommer fra hjortevildt, som befinder sig langt uden for byen. Derudover så kan man jo bruge læderet fra de slagtede dyr og fabrikere sko af det osv. Og vi har også fundet vejmateriale, som er stejler, altså det inderste fra kvæg og gedehorn. Så man lærer ligesom at udnytte de muligheder, byen præsenterer ved, at man er mange mennesker på samme sted. Og et sidste eksempel på det her, det fandt man i 70'erne, da man flyttede ruinen her, som I kan se, altså et middelalderligt hus, som måtte give plads til, at Vestergade kunne blive bredere, så busserne bedre kunne komme igennem her. Og der lavede man jo nogle punktvise udgravninger, og man fandt blandt andet en grube fyldt med katteknogler. Og I kan se et
billede her. Der var mere end 1500 katteknogler, og mange af dem havde altså snitmærker. Det kan man se faktisk på det her billede, at der er snitmærker her ved næsen. Og det er simpelthen fordi, man har udnyttet pelsen fra de her katte til, til beklædning formentlig. Man kan sige, man kunne jo også bruge pels fra andre vilde dyr, men katten den trives godt i byen. Der er masser af mus og anden mad, så de har været nemme at holde, og de har været nemme at fange og pelse. Og her i den tidlige middelalder, der har vi ikke nogen tegn på, at kattepels nødvendigvis er dårligere pels, men det er i hvert fald erstatning for pels fra vilde dyr, det er der slet ingen tvivl om. Senere i middelalderen, blandt andet i England, der har vi nogle tegn på, at man laver noget, der hedder luksusforordninger, hvor det kun er adelen og kongen, der må gå med bestemte typer pels, mens middelklassen og andre, de må gå med kattepels for eksempel, eller kanin eller noget den stil. Men altså det her med, at man i byen ligesom udnytter de ting, man har for hånden, det kan vi i hvert fald se i udgravningerne her. Så ligesom for at runde det hele af her, nu gik det lidt stærkt til sidst, det beklager jeg, håber det, I fik det meste med, men når vi når her til 1100-tallet, så er der mange ting ved den by, vi kan se igennem de arkæologiske udgravninger, som vi også kan genkende, når vi går i det centrale Odense i dag. Så der er gadenettet, som løber nogenlunde de samme steder. Der er Sankt Knuds Kirke, som selvfølgelig er blevet bygget om siden, men den ligger, hvor den altid har gjort. Så der er mange, den tætte bebyggelse begynder ligesom også at opstå. Så der er mange ting, der er genkendelige. Og det er altså en mangfoldighed af forskellige processer, der leder frem til det, vi ser i 1100-tallet. Det er en sammensmeltning af både kongens og kirkens hensigter, som bliver lagt ned ovenfra, og som ligesom etablerer nogle fysiske rammer for folks muligheder og aktiviteter. Men det er sandelig også de mennesker, der bor i byen og lever deres liv i byen, og den måde, de ligesom former det på og udnytter de muligheder, byen den præsenterer for dem til at skabe sig et liv inden for de givne rammer. Så med det, og så lige med den sidste slide her, der viser en rekonstruktion af, hvordan Odense kan have set ud i 900-tallet. Så vil jeg slutte her, og så må jeg høre Maria ad, om vi har en række spørgsmål, vi skal have taget her til sidst. Ja, altså medmindre der er nogen, der lige har nogen her på falderæbet, så tror jeg, at jeg har givet et, eller i hvert fald forsøgt at give svar på de spørgsmål, der er kommet. Jamen, det er godt. Er det noget med, at vi lige skal give det 30 sekunder, inden vi konkluderer, at der ikke var nogen spørgsmål? Fordi jeg tror, det er noget med, at der er en lille smule forsinkelse på, hvad vi sender ud. Det kunne også være, at der var nogen, der var utilfreds med det svar, jeg havde givet, som gerne vil have noget uddybet, så vi nu har chancen. Ja, helt bestemt. Men altså, jeg håber jo, at vi får mulighed for, det kunne jo være dejligt, til sommer, og kunne lave byvandringer, og så kunne vi tage lidt det samme tema, men så simpelthen bevæge os rundt i Odense og besøge de her steder og repetere den her historie. Det kunne være ret fantastisk også at få den der fysiske dimension med af det, men vi må se, hvordan tingene udvikler sig. Kristine, jeg har lige et spørgsmål nu. Og egentlig så hænger det sammen med et, jeg har svaret på tidligere, som spørger om, hvorfor Odense ligger ind i landet og ikke ude ved kysten, hvor man kunne sejle rundt, som de andre store byer. Ja. Og jeg har jo svaret, at det skyldes, at den ligger ved et trafikalt knudepunkt for landtrafik. Mm. Og nu er der så kommet et opfølgende spørgsmål, der hed, var det ikke lettere at sejle rundt om Fyn på det her tidspunkt? Jamen altså, det er jo et godt spørgsmål. Altså jeg tror ikke nødvendigvis, at det har været nemmere. Altså jeg tror, at de to transportformer har budt på nogle forskellige udfordringer. Så jeg er ikke sikker på, at man bare kan konkludere, at det er nemmere. Altså man kan sige, at det der er forskellen på nogle af de byer, der orienterer sig mod havet, er jo altså for eksempel sådan en by som Ribe.
der kan vi også se, at den tidligste del af byens historie, altså emporiet, orienterer sig mod fjernhandel. Og i forhold til fjernhandel, der har man brug for skibe og brug for at sejle. Og det er måske et andet behov, der er i Odense, altså et behov, der handler om, altså det regionale og cementere sin magt over et område. Og hvis der er tale om altså Odinsvin helligdom, at så er det måske mere regionalt og knap så meget internationalt, man orienterer sig. Så det kan jo have noget at gøre med byens tidlige rolle, at den bliver lagt der, og at landtransporten måske ovenikøbet er vigtigere end vandtransporten. Ja. Christine, jeg skynder mig at bryde ind, fordi nu har vi en hel række af spørgsmål. Okay. Ja, så jeg håber, du er klar. Ja. Vi har et spørgsmål fra Andreas. Ja. Kan man fastholde 988 som Odenses fødselsdato, når man nu har fund, der er ældre? Altså, nej, det synes jeg ikke. Altså, det er jo lidt ligesom at sige, at Absalon har grundlagt København. Den myte har vi forhåbentlig også efterhånden fået punkteret. Altså, men hvis vi skal fejre noget, så kan vi jo godt fejre 988 som et skelsættende år måske. Men at kalde det Odenses fødselsdato, det er jo i hvert fald forkert. Men på den anden side, så kan man sige, at vi fandt jo også, altså under Overgade, der ligger der også grupper fra bronzealderen, altså de her kogegrupper. Så vi kunne også sige, at der er jo spor helt tilbage fra bronzealderen, der er så ikke kontinuitet. Men lad os holde fast i 988, for det andet det bliver også vanskeligt, ikke? Hvordan skal vi holde et jubilæum, hvis vi ikke kan komme det nærmere end 700-800-tallet? Så. Ja. Vi fortsætter lidt i samme periode, ja, med et spørgsmål fra Sten, som spørger, om man kan konkludere, at Odense nok ikke var en handelsby i 800-tallet. Altså, jeg ved, at nogle af mine kollegaer, de er mere overbeviste om betydningen af handel i den tidlige fase. Så jeg tror bare, vi er der, hvor der ligesom er flere tolkningsmuligheder, og vi må holde flere muligheder åbne, for at der også kan have været handel. Men det er, altså, lige umiddelbart, så tænker jeg, at det vi ser er meget fragmenteret, og det er vanskeligt at komme med nogle konklusioner. Men så vi må ligesom fremlægge flere spor og flere teorier, og så hver gang vi støder på noget nyt i Odense arkæologisk, at så må vi have flere muligheder i spil og være åbne for, at der kan være flere tolkninger. Så i stedet for at lægge os fast på noget, og så forsøge at få alting til at passe ind i den skabelon, at vi så ligesom har et åbent sind omkring det. Det tror jeg var det rigtige politikers svar. Ja, men jeg tænker også, at det, der er en række kommentarer, men jeg tænker måske, at vi har været igennem det grundlæggende, ja, nu. Ja. Jamen, og det her, det er jo forhåbentlig heller ikke sidste gang, at vi holder et online foredrag. Vi vil selvfølgelig hellere holde det ansigt til ansigt, og så måske streame det samtidig med, eller et eller andet. Men vi håber, at det har været en positiv oplevelse for jer derude i stuerne, at deltage på den her måde. Så jeg tror egentlig bare, at vi vil sige tak for i aften, og så håber vi, at vi ses næste onsdag, hvor det er Maria, der overtager foredragsrollen, og mig, der styrer spørgsmålene, men hvor vi skal høre mere om udgravningerne, der har været ved museet i 2020. Men med det, så tror jeg egentlig bare, at vi vil sige tak for i aften. Og det var dejligt, at der var så mange, der havde lyst til at kigge med.